Du er Emil? Ja. Hvordan har du været her hos os? Jeg er ikke helt sikker. Det er 5-7 år. Hvor ser du dig selv om? Jamen, så lad os sige 5-7 år. Arbejde her måske. Hvad? Måske. Altså, du har en kæreste? Ja. Er hun flot? Hvad? Er hun flot, din kæreste? Ja, hun er... Ja, fordi du er ikke særlig flot selv. Eller er du? Synes du selv, at du er en flot dreng? Er du vågen? Hvad er der, Emil? One. Two. Jeg vil også have dig. Three. Jeg vil spise dig. Four. Hvad er det problem, der er? Five. Du er virkelig mennesker. Johan, jeg er et menneske. Fanden skal du altid være så fucking besværlig. Kan du bare være normal, ligesom alle andre? Så hør godt efter.